Mine damer og herrer, en professionel fotograf og videograf setup. En lille tripod, der peger over mod sofaen. Hele den her sekvens, den kommer jeg simpelthen til at filme på iPhone. Og så tænker man, Niklas, hvorfor gør du det, når du har så meget gear? Jo, det er fordi, at jeg vil gerne vise jer også, hvor godt et billede man egentlig kan få ud af en nyere smartphone i dag. Det eneste, der er udfordringen ved telefoner og smartphones i dag, det er den ringe, forholdsvis ringe lyd. Så det gør jeg lige noget ved lynhurtigt. Denne lille Mother Batsbue, det er den nye DJI mic. Ny og ny er den ikke. Men den minder lidt om i casen om AirPods. Det vil sige, at lige så snart, at jeg gør sådan her, så optager vi på den her. Og så trækker jeg lydfilen ud af den her bagefter. Så kan man vælge at sige, er det ikke lidt TikTok-agtigt? Jo, det er åbenbart det nye. Det er det, de unge godt kan lide det her. Det er at tale ind i sådan et lille ting. Nogle gange så er det deres AirPods også. Men inden vi dykker ned i, hvad den her video rigtig handler om, så er der vist kun én rigtig måde at starte den her video på, og det er velkommen til Sixpack på 6 uger. Nu kommer introen, så det giver mening. Introen kommer nu. Velkommen tilbage. Jeg skal huske at tale ned den her. Velkommen tilbage her til kontoret. En del af kontoret, som du måske ikke rigtig har set før, og du må egentlig gerne smide en kommentar, ligesom jeg nævnte i en tidligere video, hvis du gerne vil have en fuld kontoret/office-tur, så giver jeg det meget gerne. Men i dag, der skal det altså handle om kickstarten af Sixpack på 6 uger. Hvis du er relativt ny på kanalen her, så er det nok ikke noget, du nogensinde har set. Og det er fordi, at jeg har ikke lavet Sixpack på 6 uger i ret lang tid. Jeg vil gerne sige, at det var coronas skyld. Det var det til at starte med, nu kan jeg vist ikke rigtig trække den længere. Jeg har simpelthen bare haft travl i virksomheden og blevet røvhamrende doven. Og de fleste, der har prøvet at træne før og går op i træning, eller ligesom har været inde i en god rytme, har også fundet ud af, at hvis man kommer ud af den rytme, så det der med at komme op i fitness, eller ud at løbe, eller hvad det nu måtte være, det er mega svært. Og det er mega svært at få taget tilløb til. Og jo mere klam og lækker mad, man spiser, fedtindholdet mad, jo sværere bliver det også, fordi det kan man rigtig godt lide. Og så tage beslutningen om at korte ned og prøve at få sixpack på 6 uger. Der ligger andre sæsoner, dem ligger jeg op i kortet til dig her, så du kan se, hvad pokker det egentlig går ud på. For det her, det er faktisk sæson 4, sæson 3, som var en smule mislykket. De to første sæsoner var en kæmpe succes. Og der var rigtig god respons, rigtig god seertal. Der var sågar nogen af jer, der hoppede med på sixpack på 6 uger bølgen. Så hvad går konceptet egentlig ud på? Jamen ganske kort går det faktisk ud på, at man skal være glad for, hvordan man ser ud, når man ser sig selv i spejlet. Sixpack på 6 uger startede med ideen om, at jeg skulle på ferie, og tit og ofte, når man skal på ferie og et par badebukser, så vil man gerne tage sig så godt ud som muligt. Og det var det, der startede tanken i forhold til, at man skulle jeg ikke prøve at se og vise, at det faktisk godt kan lade sig gøre på en relativt sund måde at komme ned i fedtprocent, sådan som man står skarpt til, når man skal i badebukserne. Så med den tanke, så gik jeg i gang og formede det her forløb, og på 6 uger, så var målet simpelthen at komme så langt ned i fedtprocent som overhovedet muligt. De andre sæsoner, jeg startede omkring 16, og målet blev derfor at komme ned på ca. 10% i fedt. I år, der er jeg startet noget højere, og det skal vi også kigge på i den video her i forhold til mine resultater. For i hver eneste afsnit, der har jeg en indvejning og et lille check-in. Så i første afsnit her, der skal vi selvfølgelig starte med at se, hvor er jeg henne på skalaen. Vi skal også se nogle billeder. Men i bund og grund, så går Sixpack på 6 uger altså ikke ud på, at man skal tabe sig. Sixpack på 6 uger går ud på, at man skal ned i fedtprocent. Forsøg samtidig med, at man kommer ned i fedtprocent at holde sin muskelmasse, men man vil jo automatisk komme til at tage en lille smule, når det er på 6 uger. For jeg ved godt, der måske sidder nogen derude og tænker, Niklas, 6 uger, det er godt nok ikke særlig lang tid. Normalt vil man faktisk bruge det dobbelte, hvis ikke længere tid, på stille og roligt og på en sund måde, og på i hvert fald en langsommere måde at komme ned i fedtprocent, hvis vi eksempelvis snakker at gå fra 16 til 10% i fedt. Men målet med den her serie er også at vise, at hvis man sætter sig for noget, og man virkelig gerne vil det, så kan det godt lade sig gøre, uden at man eksempelvis skal sulte sig selv. Men det er hårdt, eller det vil det i hvert fald være, hvis man lever en livsstil, inden man går ind i sixpack på 6 uger, hvor man bare spiser præcis, hvad man har lyst til, lidt ligesom jeg har gjort de sidste 2-3 år. Men som jeg optager det her, så er jeg faktisk i gang, og jeg er faktisk 2 uger inde i forløbet, og det kan du selvfølgelig se i de kommende afsnit, hvordan det går, og min vægt og udvikling og så meget andet. Jeg laver sådan en form for dagbog, mere eller mindre hver dag i forhold til, hvad jeg spiser, mine tanker, når det er hårdt, når det er fedt, og alt derimellem. Så det er en serie, hvor jeg vil være ekstremt transparent, dele mine tanker og vise dig, hvordan jeg
opnår de resultater, jeg gerne vil. Både opture og nedture er altså en helt klar del af den her serie. Nu hvor vi har konceptet af sixpack på 6 uger på plads, så tænker jeg egentlig bare, at vi skal kigge på, hvad er så mit startpunkt. Og normalt i serien her, så snakker vi vægt, BMI, kropsfedt og muskelmasse. I år vil jeg udlade BMI, fordi i de andre sæsoner, hver gang jeg nævnte BMI, så sagde jeg, at den er gået ned, fordi det er min vægt også. Og BMI følger jo ens vægt. Så jeg synes ikke, det giver mening at snakke om BMI, fordi det jeg skøjtede hen over det i andre sæsoner. Så i år kommer vi til at fokusere på kropsvægt, fedtprocent og muskelmasse. Og så kunne det være, at jeg lige skulle have taget mit papir med herover, som jeg rent faktisk lige har noteret de her ting. Hvor meget vejer jeg, når den her serie den starter? Jeg har aldrig været tungere, og der er måske nogen, der sidder derude og tænker, Niklas, det er jo ingen vægt, når nu jeg nævner det om lidt. Men for mig er det min maksvægt nogensinde. Jeg er 32, jeg har aldrig nogensinde vejet 75 kilo før. Jeg har altid været relativt spinkelbygget. Med årene har jeg fået bygget noget muskelmasse på, men jeg har aldrig vejet 75 kilo. Og så kan man sige, vægt. Jamen Niklas, sagde du ikke lige, at fedtprocent var det vigtigste ved den her serie? Jo, det har du ret i. Men vægt er altså også afgørende, fordi at du kan veje 75 kilo og være ren muskelmasse, og du kan også veje 75 kilo og være en stor fedtklump. Så derfor så er der altså stor forskel på, hvordan man ser ud, på trods af, at man kan veje det, man gør. Du kan have to mennesker ved siden af hinanden, der vejer det samme, men ser ud på to vidt forskellige måder. Og det er derfor, at vi skal holde kropsvægt, fedtprocent og muskelmasse op mod hinanden. Min fedtprocent ved start af den her serie hedder 17,8. Normalvis har jeg ligget lige omkring 16, så det er egentlig ikke, fordi det er så voldsomt igen. Og jeg tror, det vil være ambitiøst at sætte samme mål, som jeg plejer, og sige, at jeg skal ned på 10% i fedt, så det gør jeg ikke. I år vil målet nok i højere grad være omkring de 12. Jeg vil prøve at se, om jeg kan komme længere ned, men det vil være svært uden at decideret faste i perioder, og det er jeg ikke interesseret i. Jeg vil gerne prøve at køre det på en sund måde, men hvor det er sådan rimelig stramt. Sidst men ikke mindst, når vi kigger på muskelmasse, så ligger det faktisk ret fornuftigt. Den ligger faktisk mere eller mindre stabilt i forhold til, hvor jeg lå, da jeg stoppede med at styrketræne. Jeg har haft stoppet med at styrketræne i en længere periode, både fordi, at jeg brækkede mit kravben og aldrig rigtig kom i gang igen, og så fordi, at jeg for nylig er blevet opereret her i håndledet, så jeg ikke rigtig kunne styrketræne på samme måde, men i højere grad har det været cardio, der har været mit fokuspunkt. Og det er det også, når jeg starter op her, fordi det her med at styrketræne, kan jeg mærke, at jeg har væsentligt svære ved at motivere mig selv til, ind at komme op i fitness og gå 45 minutter på bånd, som er min go-to øvelse, som du kan se i afsnit 1. Det vil jeg komme meget nærmere ind på. Se, hvor jeg skifter rundt. Så nu hvor at starttallene er sat, så har vi bare tilbage, som vi plejer i den her serie at gøre, at vise nogle af de startbilleder og udgangspunkter også for, hvordan jeg ser ud. For som jeg sagde lidt tidligere i videoen her, så er det aller vigtigste at komme ned i fedt, men selvfølgelig vigtigst af alt, hvordan du synes, at du ser ud, og om du er tilfreds med det, du ser i spejlet. Det er det suverænt vigtigste, og det er også derfor, at jeg generelt set ikke er ham, der går allermest op i, hvad man vejer, fordi, som jeg sagde lige før, det kan jo variere rigtig, rigtig meget i forhold til, hvordan at din kropsvægt er fordelt mellem fedt, muskler, væske og meget andet. Så her er altså et par billeder. Det her er, hvordan jeg ser ud fra forskellige vinkler, nu her, hvor forløbet det starter. Og ligesom jeg tidligere har sagt, så har jeg aldrig været tungere. Jeg har heller aldrig nogensinde været så flæsket, om jeg vil, og så lidt tonet i min krop, som jeg er pt. Og det var også det, der gjorde, at jeg virkelig tænkte, nu skal vi altså have kørt det her forløb. Katrine og jeg skal en tur til Spanien i en uge, og det var det, der gjorde, at jeg tænkte, så er der den perfekte motivator til at komme i form og til at være klar til at komme i badebukserne igen, ligesom i gamle dage, da jeg startede hele den her serie. Men det sagt, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med i videoen her. Der var lidt meget snak og knap så meget action, men det kommer der til gengæld i de næste afsnit. Og det første afsnit kommer meget, meget snart her på kanalen. Jeg regner med at udgive cirka et afsnit om ugen. Jeg er som sagt i uge 2 lige nu, når jeg optager det her, så du kan forvente det her dagbogsformat, hvor jeg tjekker ind og fortæller dig lidt om, hvordan det går, hvad jeg spiser og meget andet. Så jeg håber, du vil følge med, og hvis du allerede nu vil varme op til det første afsnit i den her sæson, så kan du jo se nogle af de forgangne sæsoner her i playlisten, for det er jo som sagt ikke mit første rodeo. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med i videoen her. Husk at like videoen her og subscribe, hvis du glæder dig til at se de kommende afsnit af Sixpack på 6 uger og mange flere videoer på kanalen her. Og ellers så er der bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.